Roskilde Kommune vrimler med naturperler. Og i dag er vi taget til Salvadparken. Og Morten, du er jo vores faste guide på de her ture. Og hvad er Salvadparken for en naturperle? Altså først og fremmest, når man ankommer til Salvadparken, så er det jo sådan et sted, hvor man sådan kan opholde sig, hvis man tager ud en søndag for at drikke kaffe måske, eller have frokost med. Hvor man kan sidde på nogle sten, eller der er også et lidt bord- og bænkesæt herovre ved. Så er der nogle sheltere, sådan så at hvis man har lyst til at overnatte herude, så kan man booke et shelter, og man skal booke det. Det kan man gøre på Roskilde Kommunes hjemmeside. Altså, det er så ærgerligt at komme herud, og så er der nogen, der har taget det i forvejen. Nu kan vi se et shelter, der er herovre bagved. Det ved jeg ikke, om kameraet kan fange. Herovre bagved, det er faktisk optaget af en skoleklasse, der er herude, kan jeg se i øjeblikket. Og det er jo herligt at se, at skolerne kan bruge sådan et område her. Fordi det er jo sådan ankomstområdet, kan man sige. Og det, som måske mange sådan ser og bliver ved. Men altså, man har mulighed for at gå en meget, meget flot tur ud langs med kysten til dejlig natur. Der er nogle skrænter med overdrev, og man har en skøn udsigt ud over Roskilde Fjord, hvad kan være heldig at se fugle af forskellige slags, og dejligt sted. Og vi har jo lige for lidt siden hørt nattergalen, der holder til i nogle af de her høje træer. Og du har din fugle-app. Ja. Hvad for nogle fugle har du hørt indtil nu? Altså, det er jo ikke sikkert, at det var fugleappen, der har gjort, at jeg kunne... Nå, okay. Du har dokumentation? Altså, ja. Jamen altså, der var munk, og der var rødhals og solsort. Og så så jeg faktisk en stilits også. Den sagde ikke noget. Men, og det er sådan en, der er gul og rød og sort og hvid? Gul og rød og sort og hvid i hovedet, ja. Den er meget, meget og gul. Flot gul farve, den har, altså, ja. Er det en trækfugl? Mange af dem, der er her, er trækfugle, men de yngler faktisk også i Danmark. Så det er måske en god idé at have en kikkert med, hvis man... Det er en rigtig god idé at have en kikkert med, ja. ...interesserer sig for fugle. Ja. Men, den har jeg altså lige droppet i dag. Men, lydsporet, det, ja. Det er i hvert fald et ekstra plus, når man er her. Ja. Så lad os se lidt nærmere på Salvadparken. Morten, har du fået fuglebingo igen? Ja, der var lige en tornsanger, der sad over i busken derovre og sang. Det er jo dejligt. Ja, ja og først så kunne vi høre den, og bagefter så vi den sad også. Den op i toppen af busken der. Så, De vil jo gerne enten sidde i toppen af en busk, eller også så laver de det, der hedder en sangflugt, hvor de flyver op i luften og sådan dykker ned, mens de synger. Så den kan simpelthen synge samtidig med, den flyver? Ja. Imponerende. Ja. Tror du også, at vi kan tale, mens vi går? Jamen altså, der er nogen, der synger, mens de danser. Men er det Hoveå, der det går Hoveås her? Det er Hoveås udløb her til Roskilde Fjord. Roskilde Fjord har vi jo derude, og så Hoveå, der løber her. Og det er jo virkelig et flot landskab her, ikke? Er det en sinopsmark? Ja, det er en rapsmark. Rapsmark. En rapsmark, der er heroppe. Og så er der et spor, man kan gå ud af her. Hvor vi så har rapsmarken på den ene side, den dyrkede mark på den ene side, og Roskilde Fjord, og sådan et smalt stykke strandeng eller strandrørsump på den anden side. Og det er meget skønt. Og vi kommer ud til noget, som så er mere sådan nogle naturskrænter, og hvor vi faktisk har lavet noget naturpleje for at forbedre naturen også. Så det synes jeg, vi skal gå ud til. Og er det så den sti der, man kan... Ja, den sti der, den kan man så tage, og så kan man gå op nordpå langs med fjorden. Man kan jo sådan set komme helt til Jyllinge på den måde. Ja. Så det er en meget pæn tur. Ja. Og der ligger også, er det en kajak derovre? Det gør der, ja. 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 Så det er et populært sted? Ja. Det er det, ja. Der er altid mennesker herude, ja. Der er jo også en akvarelmaler, som ynder at tage herud. Ja, okay. Hun er meget optaget af fuglene og fjorden, så det er jo det er et godt sted. Ja. Morten, er maj et godt tidspunkt at gå ture, hvis man godt kan lide fuglesang? Ja, altså maj er bare den bedste måde. Det er, altså, nu, naturen er smukkest i maj og juni, synes jeg. Altså, alting blomstrer, og det har som regel endnu ikke været så tørt, så alting bliver så vissent. Når vi kommer hen i juli og august, så er der rigtig meget, som sådan får en gullig farve. Og sådan det vemodige efterårsagtige begynder, kan man sige. Men altså, fuglene er også meget mere aktive i maj og juni omkring yngleaktiviteter, og
Altså, de synger jo i yngletid. Hannerne får at markere deres territorier og får at tiltrække hunner. Og i øjeblikket, hvor vi står her, der kan vi høre rørsangeren, der sidder ude i den smalle rørbræmme her ud til Roskilde Fjord. Og der er også nogle svaler, der flyver rundt omkring os. Og det kan være, det er overflødigt at sige, men man skal vel ikke gå for tæt på. Altså, lad dem være i fred, men nyde deres sang. Ja, altså, lad dem være i fred. Altså, lad være med at forstyrre dem. Altså, man kan sige, hver eneste gang, at en fugl eller et dyr bliver forstyrret, så bruger det jo noget energi. Og så skal det finde noget mere mad. Og der er ikke sådan de store problemer med at finde mad på den her årstid, for altså, der er jo fyldt med insekter, ikke? Altså, jakken her har jeg taget med i dag, ikke på grund af, at det er koldt, men fordi der nok er nogle myg der, hvor vi skal hen. Så snart man er i skyggen. Så... Ja, og de myg er jo mad for fugle, blandt andet. Så det er jo rigtig godt, de er der. Og det er jo sjovt, fordi altså, de der små sanger, de ligner jo hinanden, men, ja. Men så det er måske lettere at høre forskel, end at se forskel. Ja. Og nu er der lige nogle ænder ja. Derude. Jeg tror det. Nu har jeg altså ikke kigget ned, men det er lige, jeg vil sige knar. Det er knarænder, ja. Ja. Knarænder. Handen til højre, ja. Hvor man kan se, den har sådan en sort markering der ved gumpen, altså bagenden. Ja. Så må det være hunden, der svømmer ved siden af. Jeg ved ikke rigtig, hunden, hvis nu er de ynglede, så burde hunden vel nok enten føre unger, eller også så burde den ligge på en rede med æg. Så kan det være, at de er på udkig efter en rede? Ja, jeg vil sige, at vi er ved at være langt henne på året, men til at de ikke endnu har lavet en men rede. Men er det nogen, der er på træk? Eller? Altså, de yngler også i Danmark, men jeg ved ikke, de er nok gået frem de senere år, men ellers har det vel været en fåtallig ynglefugl. Men man ser den sådan jævnligt her i Roskildeområdet, blandt andet inde i den sø, der er inde midt i Boserup Skov, inde ved Boserup Gård, der er tit knarænder, der ligger og rester, altså hviler sig derinde. Er der virkelig gang i rørsangeren der? Ja, og tornsangeren, den hører vi stadigvæk også. Og rørsangeren sidder derovre. Og er det insekter, der er deres... Ja, de spiser insekter. Ja, det er det. Ja. Ja, de skal have insekter. De skal have noget protein til både sig selv og især til deres unger. Men er det rørsangeren, er det dem, der bygger rede altså på rørene? Ja, de bygger rede i rørene, ja. Og hvis altså de er en lille bitte rede? Ja, de er jo en lille bitte fugl. Men en gang imellem, så kommer der en noget større fugl jo og parasiterer på dem. Så kommer gøen jo og lægger æg i sådan for eksempel en rørsangerrede eller en anden småfuglerede. Og så er der hele den der grumme historie med, at gøgeungen, den smider de rigtige æg og de rigtige unger ud. Ja. Ja. Men er gøen ikke også gået tilbage? Gøen er gået meget tilbage, ja. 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 Så det er jo godt for rørsangeren. Ja, men altså, det er jo det der med, altså i naturen lever dyrene jo af hinanden og af planterne. Så altså... Men du har selvfølgelig ret, hvis man ser det fuldstændig fra rørsangerens synspunkt, så er det selvfølgelig meget godt, hvis ikke der er så mange gøge. Men altså, hidtil har der jo været masser af rørsanger og gøge på samme tid. Altså. Så det er jo ikke sådan, så at rovdyrene, de vil jo gøre sig selv en bjørnetjeneste. Og det er i ordets egentlige betydning en bjørnetjeneste, hvis nu at de parasiteret på alt for mange sangerreder. Fordi så... Så forsvinder deres... Ja, så altså... Ja. Så der er jo det antal gøge, som passer sammen med det antal sangere, der er. Sådan er naturen så snedigt indrettet. Ja, altså, fordi altså, hvis ikke der er sangere nok, så er der jo ikke redder nok, hvor gøgene kan lægge deres æg, og så må der blive nogle færre gøge. Men altså, så det så er sagt, så er der jo mange andre faktorer, som gør, at fuglene går frem og tilbage. Altså, og det er jo især den måde, vi laver... indretter vores samfund på med landbrug og industri og så videre her. Om det er en havtern eller fjordtern. Begge arter yngler i fjorden.
Er havternen større end fjordternen? Nej, de er stort set samme størrelse. Altså, og, den ene har en er sort yderst på næbet, og så er der også noget med farven på undersiden af vingerne og sådan noget. Det er meget, meget svært at se forskel på dem. Længden af halefjerne. Havternens halefjer er længere end fjordternens og sådan noget. Altså, der er sådan en eller anden huskeregel med, at altså, havternen den er jo helt ude på havet, så den skal have nogle længere fjer til at flyve derud. Det har jo ikke noget med virkeligheden at gøre, men altså, den har lidt længere halefjer. Men uanset hvad, så er det jo en fantastisk flyver. Man kan jo sådan iagtage, hvordan de dykker ned og fanger. Ja, den vi så før dernede, ikke? Altså, den dykker lige ned og for at fange en fisk. Lever jo af små fisk her i fjorden. Og yngler jo ude på øer og holme i fjorden. Og øer og holme i fjorden, det er jo vigtigt, at man ikke går i land eller nærmer sig øerne i fuglenes yngletid, som er fra 1. april til 15. juli er det defineret i en fredning og i en vildreservatbekendtgørelse, hvor der altså er begrænsninger for, hvordan man må færdes i fjorden. Der er også noget med områder, hvor man slet ikke må færdes, eller der er områder, hvor man kun må sejle med en vis hastighed i båden og sådan nogle ting. Men, og fuglene, de yngler primært på øerne, og der kan de jo være i fred for rovdyr. Altså, ræven kan ikke komme derud, og rotterne kan som regel heller ikke komme derud, men alligevel så ser vi jo altså hvert år, at der er nogle øer, som bliver invaderet af rotter, enten fordi de kommer over isen, eller fordi de kan svømme derud. Og så gør vi jo så sammen med de andre kommuner i fjorden, og ikke mindst sammen med Nationalparken, en ret stor indsats for at få udryddet rotterne ude på øerne. For hvis der er rotter på en ø, så æder de simpelthen fugleæg og fugleunger. Alt hvad de ja, altså de angriber dem, og ja, så er der ikke ynglesucces. Det er ikke så godt, nej. Men her, hvor der ligesom er en vi, er det et godt sted? Og, altså, man kan jo, når man går tur, så kan man jo både nyde det grønne på den ene side og fjorden på den anden side. Det er dejligt, ja. Altså, man kan sige, nu ser vi klyder, der går herude. Men altså, jeg forventer ikke, at de, eller jeg vil ikke tro, at de klyder, som vi ser herude, de yngler ikke inde på kysten her. De yngler ude på en af øerne ude i fjorden, fordi der er simpelthen for mange ræve herinde, for meget forstyrrelse for ræve og prædation for ræve til, at de kan være inde på fastlandet, om man så må sige, og yngle. Så de flyver fra en eller anden ø, for eksempel Eskilsø, hvor der er en ret stor klydekoloni, eller ved Selsø er der også en klydekoloni. Men de er også spredt på andre øer og holme i fjorden. Og der flyver de så rundt og finder lavvandede områder, hvor de så kan gå og foragere. De har jo sådan et specielt næb, sådan et buet næb, som de sådan skummer vandet for forskellige fødeemner. Måske også altså krebsdyr, der sådan er hen over bunden og sådan noget, kan de tage. Morten, mens vi stod og nød svanen og ternen ud over vandet, ja, så kunne vi også høre nattergalen her. Ja. Og hvad er det for nogle landskaber, man skal gå efter, hvis man skal høre en nattergal? Altså nattergalen, den vil gerne sidde i noget krat. Og gerne også, hvor der er fugtigt. Så sådan en tilgroet mose med masser af pilekrat, der vil ofte være mange nattergale. Og her er der ikke så meget mose, men krattet er der. Den kan også godt være sådan i mere tørre landskaber, som det vi ser her. Og hvor stort territorium har en nattergal? Det ved jeg altså ikke. Men det lød som om, at den måske flyttede sig den vej. Ja. Er det os, der har forstyrret den, tror du? Ja, eller også så sidder der bare en mere dernede også. Det kan jo godt være. En konkurrent. Ja. Men Morten, når man så kigger ud over fjorden, så kan man jo se helt til Frederikssund. Ja. Prinsesse Marys. Det er jo fantastisk. Ja. Det er faktisk også ret flot at køre hen over kroen, prinsesse Marys bro. Der ser man også Roskilde Fjord ret flot. Og en flot ø, der ligger deroppe også. Men der er vi jo meget længere nordpå, kan man så sige. Og længere nordpå end Roskilde.
Morten, her er der jo læ, og der er fuldstændig fred. Man kan ikke høre landevejen. Jeg kan godt høre den. Lidt som sådan en summen langt væk. Ja, ja, ja. Og så er der jo fuglesang, og så er der alle de her sten. Jeg kan jo godt lide at kigge på sten. Men så kunne man jo få den idé, at når der nu er så idyllisk her, og der er lavvandet, kunne man så anlægge en badestrand med noget sand? Altså for det første må man ikke, kan man sige. Altså vores kyster er fredet, så man kan ikke sådan bare gå ud og lave en sandstrand, hvor man nu har lyst til det. Så skal man have en tilladelse til det af kystdirektoratet. Der er det, der hedder en strandbeskyttelseslinje. Og så skal man også tænke på, at vores kyster er jo natur. Så altså, det er jo heller ikke bare fordi, at der er en lov om, at man ikke må ændre kysterne, men det er jo altså faktisk også, fordi vi gerne vil bevare den natur, der er langs med kysterne. Og natur er jo mange ting. Det er både biologi og geologi. Nu her, når vi er på sådan en stenstrand her, så tænker man sig, hvor hulen kommer alle de sten fra, og hvorfor kunne det ikke bare være sand her i stedet for? Men der er jo det ved det. Inde bag ved os, der har vi en skrænt, og havet eroderer. Det gnaver jo hele tiden ind i landet, og har gjort det igennem årtusinder. Siden istiden har der jo været bølgeslag ind, og så graver det ind og fjerner noget af skrænten. Og i den skrænt, der har isen jo i sin tid medbragt en hel masse sten, som ligger i jorden, morænejorden, som ligger derinde. Og når jorden så vaskes ud af havet, der graver, så følger stenene jo med, og så ligger de jo så efterhånden på stranden på den måde her. Og bølgeslaget er også med til, at de små, i hvert fald mindre sten, sådan håndstore sten og sådan noget, de stadigvæk bliver skubbet ind mod land, sådan så de forsvinder ikke bare ud i fjorden. Og hvis man forestiller sig, at man begynder at lægge sand oven på det her, altså sandet vil sådan set bare blive vasket væk af bølgeslaget og blive trukket med ud i vandet. Så det er jo sådan et evighedsprojekt at vedligeholde en sandstrand her, udover at det jo altså vil ødelægge den naturtype, der er her. Og så kan man tænke på, at nede imellem de sten her, lever der jo krebsdyr, tanglopper, som jo er føde for de fugle, der lever langs med kysten også. Og de skjulesteder og levesteder, som de tanglopper, de vil have imellem stenene her, vil jo ikke være der, hvis vi bare lavede det helt om til en sandstrand. Så det skal man lade være med. Men det er jo sådan et sted, hvor man kan sidde og meditere, eller bare se ud over vandet og finde den indre fred. Ja, her kan man jo glæde sig over. Altså, der har man sådan en fornemmelse af, at det her det er uberørt natur. Hvad det jo altså ikke er. Det kan vi også se på lige om lidt her. Vi har faktisk også været ude og lave noget naturpleje. Men altså, det er jo... Altså, det der, det er jo vild natur. Altså, vores kyster er jo noget af det sidste vilde, rigtig vilde natur, vi har. Fordi der er den der naturlige dynamik med bølgeslaget, som hele tiden... det er der på bølgeslagets præmisser, kan man sige. Morten, hvad er det her for et sted? Det her sted har vi i Roskilde Kommune lavet naturpleje inden for de sidste par år. Der har været betydeligt mere krat, end der er nu. Men vi besluttede, at der var en mulighed for at gøre noget for at forbedre naturen her. Få lavet mere af den naturtype, som man kalder overdrev eller græsland. Og derfor så skar vi nogle af de buske væk, som står på hele kystskrænten på det her sted. Men altså kun nogle af buskene, fordi der er jo mange ting, både insekter og fugle, som meget gerne vil leve i buskene, nattergalen blandt andet, som vi snakkede om tidligere. Men der er også mange planter og dyr, som gerne vil have sådan en åben eng, kan man kalde det her. Det er en tør eng, hvor der er dejligt med læ. Der er jo fuldstændig læ her i forhold til, altså det blæser en lille smule i dag, men her er der jo fuldstændig dejlig fred og ro for vinden. Lige før så vi en sommerfugl. Ja, og nogle af de dyr, som jo er rigtig glade for sådan nogle små engstykker, som ligger i læ, det er jo sommerfuglene. Og vi så lige før, at der kom en flot hvid og orange sommerfugl flyvende forbi. Det er den, der hedder Aurora, som er på vingerne her i maj og juni måned.
Det er hannerne, der er orange og hvide, mens hunnerne de er hvide på vingerne. Ligner faktisk de sådan almindelige kålsommerfugle. Aurora er også en, efterhånden en ret almindelig sommerfugl, men den er bare flot. Altså hannen er simpelthen bare så flot med de orange vinger, vingespidser. Og man skal jo nok bare lade være med at tage billeder af dem, ikke? Man skal nyde dem, når man ser dem, fordi de er så hurtige. Altså, man kan tage billeder af dem. Det generer dem sådan set ikke. Det er fint. Men altså, det er svært. Det er meget, meget svært. Det er jo en god sport i virkeligheden at tage billeder af sommerfugle. Altså, i tidligere hen, når man skulle studere sommerfugle, så var det jo ofte sådan, så lavede man en sommerfuglesamling. Og så gik man ud med net og fangede sommerfuglene og slog dem ihjel med noget. Et eller andet æter eller noget andet kemi. Og så satte man dem så pænt op på rækker, og så havde man de her sommerfugle at kigge på. Og altså, det lyder som sådan lidt samlermani, og, sådan, og det er det måske nok også for nogen, eller var for nogen, men det havde også mange gange et videnskabeligt formål, fordi så kunne man jo så ud fra alle de individer, der var indsamlet, så kunne man se den naturlige variation, der var i arten, og det var jo, ikke mindst var det jo en dokumentation for, at den art, den rent faktisk havde været på det sted, hvor man nu havde så skrevet på sådan en lille etiket, at her er den. Der kommer aurora-sommerfuglen igen. Ej. Ja, hannen. Ja. Nu med de moderne kameraer og vores mobiltelefoner og sådan noget, så er sådan for os sådan almindelige naturbrugere er ideen med at samle sommerfuglene ind og sætte dem på nåle, fint på rækker og sådan noget, det er der blevet sådan lidt mindre grund til, fordi nu kan man tage et billede i stedet for. Og der er faktisk en rigtig, rigtig stor udfordring i at få taget et flot billede af en sommerfugl, fordi de er jo sky, og når man nærmer sig for at tage billede, ja, så flyver de jo typisk væk. Og det er også det der med at få den til at sidde på den rigtige måde, og lyset skal være rigtigt, og den rigtige blomst. Det er jo en hel videnskab. Der er virkelig nogen, som bruger meget tid på det. Det kræver tålmodighed. Det kræver virkelig tålmodighed. Det er altså sjovt, ja. Se, nu flyver den omkring os, aurora-sommerfuglen. Ja. Morten, hvad med de her planter? Er det, ja, det vild, også vild kørvel? Vild kørvel. Ja. Er der nogle andre sommerfugle, der er glade for dem? Ja, det er der. Vi har set nogle steder, hvor vi har gået her, der flyver der sådan en lille bitte sort sommerfugl, som hedder sort måler. Helt sorte, mat sorte vinger. Og så forvingespidserne har sådan en lille hvid tip. Og den hedder altså sort måler. Og den har sine larver på den her vild kørvel, som jo er en meget, meget almindelig plante, som i øjeblikket her i maj måned, der blomstrer den jo langs med mange af vores veje, der er vildt langs med vores veje, og det er vild kørvel, der står og blomstrer der. Og hvordan er det med Roskilde Kommune og græsrabatterne? Er I blevet bedre til at lade det vokse vildt, sådan så der for eksempel er plads til sådan nogen her? Vi prøver i hvert fald at og pleje vores græsrabatter, sådan så at vi også tager hensyn til biodiversiteten. Man skal bare også altid huske, at det allervigtigste, det er jo, at vi sørger for, at trafiksikkerheden er i orden. Så nogle gange, altså, så kan man godt ærge sig, når man så kommer og ser, at der er blevet slået langs min vej. Men det har jo altså den gode grund, at hvis nu sådan nogle planter som dem her, høje planter som dem her, det bliver regnvejr, så kan de måske knække, og så falder de ud over vejen. Og så ligger de derinde, hvor cyklisterne eller fodgængerne skal gå. Og så bliver cyklisterne og fodgængerne jo altså tvunget længere ud på vejen. Og så kan man selv tænke sig til, hvad det betyder for trafiksikkerheden. Så altså, der er en mening med galskaben. Men altså, man kan godt gøre det på en anden måde, end man har gjort det igennem mange år. Det prøver man jo også på. Men alt har jo også en pris. Fordi det er ikke nok bare, at man lader det gro. Altså, hvis man bare lader det gro. Og det gælder sådan set også det sted her. Hvis vi bare lader det gro, så efterhånden, så vil det fuldstændig blive overtaget af sådan nogle høje græsser som det her. Og så de blomster, vi ser rundt omkring, stort set også vild kørvel, men også de storkenæb, som står herovre. Og mange overdrevsplanter, som kunne være sådan et sted her, de får ikke en chance, fordi græsset det simpelthen overtager. Kunne man plante et eller andet for at undgå, at græsset breder sig? Jeg ved ikke, om man kunne plante noget, men man laver forsøg med, at man kan så noget ud. Der er en plante, der hedder lidenskjaller, som faktisk er, den snylter på græs. Eller, altså, er, ja, den laver sådan, den laver sådan nogle forbindelser ind i rodsystemet på græsset og tager næringen fra græsset. Og på den måde, så kan den jo begrænse græssets vækst.
og give mere, på den måde give mere plads til andre planter end lige græsset. Så det vil, altså det gør man forsøg med, blandt andet Vejdirektoratet laver forsøg med den slags ting. Ja, fordi det er jo også besværligt, hvis der hele tiden skal en mand ud og fjerne græsset. Ja, altså det som vi gør her i øjeblikket, det er, at vi sender en entreprenør ud, som så slår græsset og fjerner det bagefter, tager det væk. For hvis vi bare slår græsset og lader det ligge, så ligger det bare sådan en måtte hen over det hele, og så får planterne stadigvæk svært ved at komme op. Og ved at vi fjerner materiale, så fjerner vi også næring herfra. Fordi det er også meget næringsrigt. Igennem mange år har der jo været krat her. Nu er der en kålsommerfugl, der vil være med. Ja, der er en kålsommerfugl, ja. Ja. Det er der sørme. En lille kålsommerfugl, ja. Der har jo stået krat her i mange år, og bladene fra krattet, det er faldet ned på jorden, og det har jo sådan dannet muld efterhånden, som er næringsrigt. Så al den næring, den er jo her i jorden nu, og der strømmer måske også noget næring ud op fra den dyrkede mark, som er på den anden side af de træer, vi ser deroppe bagved. Og på den måde, så er der brug for, at der bliver fjernet noget næring. De naturlige økosystemer, plantesamfund, kan ikke tåle, at der er for meget næring. Hvis der er for meget næring, så bliver de udkonkurreret af arter, som fra naturens side er tilpasset til at vokse næringsrige steder. Det er faktisk sådan en som vild kørvel. Grunden til, at vi har så mange vild kørvler i vores grøftekanter, det er, fordi vores grøftekanter de er meget næringsrige. Og det er de jo, fordi de ligger som sådan nogle striber i landskabet, vej på den ene side og dyrket mark på den anden side. Og en gang imellem så ryger der gødningsstoffer fra den dyrkede mark ud i vejkanten. Ikke fordi, at landmanden han gør det bevidst, fordi han vil gerne have sit gødning ind på marken, men også simpelthen igennem jorden siver næringsstofferne. Og så kommer der mange af de her vild kørvel, og det kan man så sige, det er jo så godt for den sorte måler, som vi så før, men det er ikke ret godt for de naturlige plantesamfund, som vi sådan for 50-100 år siden havde i vores grøftekanter. Der var vores grøftekanter jo simpelthen blomsterrige og insektrige, og nu er de fleste grøftekanter jo kedelige at se på, domineret af græs og til nød den vilde kørvel. Morten, så slutter vores tur i Salvadparken her, hvor vi har udsigt til Bolund. Ja, flot. Og kan man i virkeligheden, hvis man nu skal på en længere tur, så starte med Bolund og så gå langs med fjorden hertil? Det kan man godt. Så hvis man vil have det som en rundtur, så skal man jo altså så gå tilbage langs med Frederiksborgvej. Så der er ikke sådan en natursti, som er en rundtur. Man kan jo gå den samme vej tilbage selvfølgelig. Man kan jo godt tåle at se det her to gange, kan man så sige. Eller man kan nøjes med at tage et liggeunderlag med og så slå sig ned her og... Det kan man, ja. Og få den indre udsigten fred til svanerne og til Bolund og nyde solen. Ja. Og så er der sådan lige lidt larm i øjeblikket, men det er jo altså vores naturplejefolk, som er ved at gøre noget godt for naturen. Ja, så det oplever man vel ikke på en lørdag eller søndag? Nej. Det er på hverdag? Det vil være på hverdag, men altså, det er jo lige i den her periode, kortvarige periode, det er slået, så skal det jo så have lov til at vokse op igen. Så det er jo langt fra hver dag, at der er nogen, der laver noget naturpleje herude. Tak for turen, Morten. Selv tak. Og tilbage er der bare at sige, tag ud til en af alle de smukke naturperler, der findes i Roskilde Kommune.